bare pladserne. Ja. Nu jeg siger den. Plads 53. Vi skal desværre sidde baglæns hele vejen. Ja, vi skal en tur til Stockholm. Og vi skal med SJ's X2000. Ja, det er længe siden jeg har kørt med den. Det er over 10 år siden faktisk. Jeg har aldrig kørt med den. Du har aldrig kørt med den? Nej. Det er et tog, der er lige så gammelt som vores IC3'er. Det er også fra 90'erne. Okay. Og de her X2000, de er godt i gang med at blive renoveret, men vi skal køre med et af de lidt ældre, der ikke er blevet renoveret. Det er også hyggeligt. Det er også hyggeligt. Der har vist kun lavet 1 eller 2, der er blevet renoveret siden sidst. Sidst jeg kiggede, så det er usandsynligt, at vi kommer til at køre med sådan en. Vi skal med, ja, vi kører på almindelig standardklasse, anden klasse eller hvad det hedder. Men når vi skal hjem, så skal vi rejse på første klasse. Yeah. Så hæng på! Välkomna, god morgon allesammans. Välkomna ombord till detta SJ-tåg, snabbtåget mot Stockholm. Tågnummer 530 530. Avgångstid 19 minuter över klockan 8. Ja. På et eller andet tidspunkt. Ja. Og så har de. Ej, det var for godt. Det er Finnlines. Turen til Stockholm tager cirka 5 timer og et kvarter fra København med X2000. Og priserne, de varierer alt efter hvor fyldt toget er. Der er pladskrav i toget, men pladsbilletter er inkluderet i vores billetter, som vi har købt igennem SJ's hjemmeside for 595 svenske kroner per person. Og ofte kan priserne komme helt ned til 200 kroner, hvis man er i god tid. Ombord på toget er der bistro, hvor der kan købes både koldt og varmt mad og drikke på turen. Angående en resa och era byten redan. I Linköping, mens der blev foretaget personaleskift, nåede vi lige at se et af de svenske IC3-tog, som kaldes Y2. Disse tog kører mellem Linköping og Kalmar, men allerede fra 2024 vil de løbende blive erstattet af nyere togsæt. Så jeg håber, jeg når en tur med Y2, inden de forsvinder om et par år. Norrköping will have connecting train towards Nyköping, Södertälje Syd, Flemingsberg. Departure time is 34 minutes past 12 and that train leaves from track number 6A. And we have connecting train towards Sala. Departure time is 38 minutes past 12 and that train leaves from track number 7. Next Norrköping. Vi er lidt trætte af at køre baglæns. Ja. Det var man kvalme af. Men der stod på SJ's hjemmeside, da vi købte billetterne, at toget ville køre den vej. Forlæns. Forlæns. Der hvor vi sad. Det er derfor vi har valgt de her sæder.
vi snart i Stockholm. Ja. Om cirka 10 minutter. Ja. Og ja, både vi begge to har lidt kvalme. Ja. Lidt køresyge. Ja. Det. Ja, men det er også fordi, at når toget det kører, det har sådan meget... Altså skinnerne, de er sådan... hele tiden. Og så toget, det gør bare sådan her, ligesom en båd. Det vil bare sådan... Ja, altså X2000 har det der hedder kringeteknik, ligesom... Ja, okay. Ja. Det har ligesom ICE'erne, der kører i Danmark på et tidspunkt. Ikke? De har det kringeteknik, og det gør, at togene kan køre hurtigt på skarpe sving. Og det gør så, at hvis du sidder på sådan en klapsæde op mod et vindue, så kan du se ud af det andet vindue. Op i himlen. Ja, op i himlen. At den hælder meget, ligesom når du sejler. Ja. Og det gør så, at du bliver køresyg, ikke? Hvad nu det? Sejler vi? Hold da op, Kjeld. Og det gør det ikke bedre, at klimaanlægget er gået i stykker. Det er mega varmt. Ja. Så vi har siddet i de sidste 45 minutter inde i bistroen. Der er dejligt køligt på grund af deres køleskab. Ja. Så. Hey, køleskab. Ja. Så, men vi er i Stockholm lige om lidt. Hey, så skal vi ud, og så skal vi se i byen. Skal du frisk luft? Ja, frisk luft. Jag hoppas att ni har plockat ihop era... Vi tackar för att ni har rest med oss SJ idag och hoppas se er snart igen. Och ha en fantastisk dag. Tack för oss. Hej. Så vi er ved Stockholm Central Station. Vi er nu i Stockholm, og vi har faktisk ikke rigtig nogen planer. Jeg ved ikke, hvor vi skal gå hen af. Der står udgang Vassergaden, eller Vassergaden. Ellers så skal man hen til Karlbergsviadukten. Ja. Stockholm Centralstation, Banegårdshallen. Så har vi købt sådan et grønt kort. Gyldig i 72 timer. Kan bruges i tog, bus, metro, pendlertog, pukkertog, hvad de nu ellers hedder alle sammen her i Stockholm. Og nu skal vi lige tage metroen. Den skal lige aktiveres, så vi skal lige finde ud af, hvordan det gøres. Skal du aktiviteter? Aktiviteter? Nej, den skal aktiveres. Og ja, vi må se, hvordan det skal gøres. Vi skal vel hen til metroen, og så må der være ligesom en rejsekortstand eller et eller andet. Det ligner sådan et rejsekort. Sæt det på. Ja. Så prøver jeg. Og ja, selvfølgelig er der reklamer for Marabou her. Hey. Stockholms metro, eller rettere tunnelbane, som den rigtigt hedder, dækker det meste af byen og mere til. Der findes både en grøn, rød og blå linje. Og med den sidstnævnte findes der mange flotte udsmykninger på de fleste stationer på linjen. Og så unikt med synet af, at man nærmest befinder sig i en grotte. Metropasset udnyttes, og vi tager over til havnen i Stockholm. Og vi... I hvert fald, ja.
Sådan et, vi bruger jo sådan et 3-dages kort, der kan bruges til bus, tog og metro. Koster 350 svenske kroner per person. Ja. Så det skal vi udnytte rigtig meget af. Næste kunst. Noget med en tråd. Det var noget med en tråd. Kunsttrådsgarn. Det var det, du læser. Noget med en tråd. Nästa, Kungsträdgården. Kungsträdgården. Hvorfor kan du ikke læse? Jeg kan ikke læse svensk. Ej, det kan du tydeligvis ikke. Kungsträdgården. Nå, vi skal ikke. Ja, ui. Den ser meget vild ud. Hvad? Den ser vild ud. Ja, det er jo... Det er sgu da rigtig sten. Er det rigtigt? Ja. Nej. Hvad? Jeg taget er nok... Vi gik en tur langs havnen, hvor vi blandt andet så Kongens Slot, som er den officielle residens for den svenske regent. Nu skal vi overtage alle fornumrene. Okay, det er lidt synd for den. Ja, folk med vores talenter skulle nok blive. Efterfølgende gik vi en tur igennem Gamlastan, som er den ældste del af Stockholm. Brostensgade, ikke? Her finder vi mange hyggelige gader og mange flotte ældre bygninger. Også den store kirke og bagsiden af slottet. Men på grund af byggeri var det ikke muligt for os at komme hen og se den desværre. Selve butikkerne og spisestederne er meget turistet. Så her får du hverken gode priser eller en gourmetoplevelse. Men stemningen fejler ikke noget. Jeg skal også spise sushi her. I dag der skal vi så til Skansen. Ja. Det er Frilandsmuseum, vi skal se det. Frilandsmuseum. Jeg kan huske, hvad det hed. Nej. Det er meget sjovt. Nu kører den der lidt. Ja. Og vi skal jo faktisk, vi skal med sporvogn, hedder det. De har både sporvogn og letbaner her i Stockholm. Så det er lige med at finde ud af, hvad der er hvad. Og i Danmark, der siger man, ja, en sporvogn, det er det, der kører sammen med de andre øvrige trafikanter. Og det kan vi se, der er en bus lige bag ved os. Så det, der lige kørte forbi, det var faktisk en sporvogn. Og så er der også noget, der hedder letbaner. De kører deres eget tracé, ligesom i Danmark. Selvom at den sporvogn, der lige kører forbi, den ligner en moderne letbane, jamen så er det faktisk en sporvogn. Det er det, der gør forskel. Det er der mange, der er i tvivl om. Så. Men nu er det dokumenteret, eller nu... I hvert fald her i Stockholm, hvor de har begge dele, så er det nemmere at finde ud af, hvad der er hvad. Selvfølgelig er der en reklame for IKEA. Og det er også IKEA-farvet. Inden faktisk gule, hvad hedder det, sådan holdestænger. Og så lidt blåligt og blå sider, ikke? Så der er noget. Det er svensk. Lad os se spejlet af vores artekade. Der kan du se. Ja. Museet og Junibacken. Så er vi ved Skansen. Ja, vi er på Skansen, som er verdens første frilandsmuseum. Det vil sige også verdens ældste jo. Ja, fra 1891. Ja. Og der er både akvarie, ja, frilandsmuseum, gamle huse, der er zoologisk have, der er rigtig mange ting. Så lad os se, hvor meget vi kan nå at se her. Ja, jeg ved ikke, om vi kan nå det hele. Vi ser på det. Ja. Skansen er som sagt et kombineret frilandsmuseum og zoologisk have på øen Djurgården i Stockholm.
Stedet blev grundlagt helt tilbage i 1891. Og på området er der ca. 150 huse og gårde fra hele Sverige. De fleste bygninger er fra 17-, 18- og 1900-tallet, mens de ældste er helt tilbage fra 1200-tallet. På Frilandsmuseet er der også fritgående tamme dyr, mens den nordlige del af Skansen er en egentlig zoologisk have med vilde dyr fra Skandinavien, som for eksempel fjeldræve, elge, rensdyr, oddere, ugler og mange flere. På den sydlige del af Skansen findes akvariet, der ud over rokker, hajer og andre tropiske fisk, også har et mindre zoologisk have med blandt andet lemurer, slanger osv. Nogle vil måske kende Skansen fra det svenske fjernsynsprogram Allsång på Skansen, og mens vi kom forbi, var de godt i gang med at øve til showet dagen efter. Ui, det er dejligt varmt. Der er lun. Ja, det er faktisk varmt. Au for pokker. Okay. Ja. Dejlig lækker. Det er god. Hjemmebag. Ja, jeg ved i hvert fald, der er en hjemme i Danmark, der hedder Markus, der bliver vildt jaloux lige nu. Jeg tror, det er den bedste svenske kanelbold, jeg nogensinde har fået. Det smager godt. Varm og luftig, blød og masser af kanel, masser af stuk. Den er god. Det er den. Der er så meget at se på Skansen, at vi ikke nåede at se det hele på én dag. Blandt andet nåede vi ikke en tur med bjergbanen. Og vi nåede ikke komme til Grønne Lund, som er Tivolien på Djurgården. Men vi nåede lige at nyde lidt mad fra boderne på Markedsgaden. Og bagefter gik vi hen for at se glasposteriet. Se den boble. Jamen, så har vi set Skansen, Frilandsmuseet. Alt hvad der er at se. Alt hvad der er at se. Og vi har brugt lige knap 7 timer. Men det er også fordi... Ja, det er fordi jeg lige skulle stoppe op, og så skulle jeg lige høre historie, og så skulle jeg lige... Der var så mange ting, ikke? Så. Ja, hun er meget interesseret. Men der er også mange andre ting her, og det er også derfor, at hvis I skulle finde på at komme til Skansen, så sæt en hel dag af. Ja, seriøst. Hvis I skal se det hele, så sæt en hel dag. Der var et egern, mand. Ja, det vil jeg da skide på. Og når vi nu er i Sverige, så skal vi selvfølgelig smage på de svenske köttbullar med kartoffelmos og tyttebær. Ja, så skal vi have svenske köttbullar. Vi er jo i Sverige med er det kartoffelmos og hvad er det nu det der er? Noget rips, ikke? Tyttebær, ja. Og syltede agurker, ikke? Så det ser lækkert ud. Det er noget andet, det man kan få i IKEA.
I dag, der skal vi køre lidt mere med tog. Vi skal ud og shoppe lidt. Og udforske lidt mere af Stockholm sådan på spontanitet. Og vi tager selvfølgelig metroen, og den her gang tager vi elevatoren. Og elevatoren her ved metroen, det går altså skråt ned og ikke lige ned. Så det sådan går langs med rulletrapperne her på siden. Så. Nu har vi jo kørt med både tunnelbanen og sporvognene. Men hvordan ser deres letbane egentlig ud? Vi er nu kommet hen til det, der hedder Stockholms Østbanegård. Herfra der kører Roslagsbanen, som er en smalspors jernbane. Dem i Stockholm, de kalder det så for en letbane. Den kører vel i sit eget tracé, men det gør vel alle jernbaner efterhånden. Men det her, det er simpelthen en smalspors jernbane. Vi ville rigtig gerne have haft muligheden for at køre en tur med det, men det er simpelthen erstattet af togbusser her på grund af noget sporarbejde i næsten en måned. Så vi må nøjes med at se de tog, der holder stille her på Stockholms Østbanegård. Roslagsbanen er en smalsporet letbane, der forbinder det centrale Stockholm med det nordøstlige forstæder. Banen er Stockholms ældste lokalbane, og også den første jernbane i Sverige, som blev elektrificeret i 1885. Det vil sige også en af de første jernbaner i verden, som blev elektrificeret. Banen drives i dag af Transdev, altså samme firma, som skal overtage passagertrafikken over Øresund fra DSB. Roslagsbanen blev fra 2003 til 2013 også drevet af DSB i samarbejde med Togkompaniet. Roslagsbanens fremtidige planer er at nedlægge Østre stationen og grave banen ned i en tunnel længere ind til centrum. Men vi må komme tilbage til Stockholm en anden gang for at køre en tur med deres smalspors letbane. For den anden letbane, Saltsjöbanen, som har startstation ved Slusen, er også erstattet af togbusser på grund af byggeri af havnen i Stockholm. I stedet tog vi ud til vandet ved Osterviken for at nyde udsigten her. Er det Børge, der kommer der? Der mangler noget flag på. Hvad sagde den? Flaget skal da ikke være der. Flaget skal være oppe i toppen. Bagefter tog vi til byen for at shoppe, og vi blev da overrasket over, at der nu dukkede et af tunnelbanens ældre togsæt op, som vi skulle med ind til byen. Nu skal vi køre med en af de gamle S-tog. Jeg troede, at de var udrangeret. Jeg troede ikke, de kørte mere, de her gamle. Vi har kun set de nye, ja. Og vi har kørt meget med metro, faktisk. Ja. Og vi har ikke stødt på den her, men der var lige en af de gamle, der kører. Der var noget heldigt, det. Vårdagala, dörrarna stängs.
vi er her jo nu, så... Nå, vi skulle bare et stop. Hvis man vil shoppe lidt, så ligger de fleste butikker ved Drottninggatan, som er Stockholms svar på Strøget. Og Sergelstorget er også et hyggeligt sted. Ja, nu har vi været ude og shoppe, og vi har gået rigtig meget. Jeg skulle finde nogle sandaler, man kan bare ikke finde nogle sandaler til mig. Men Ankita har fået købt noget. Jeg har fået købt solbriller. Så fint. Solbriller. Og taske, og nu skal vi af på spil. Rulletrappen slutter. Ny rulletrappe. Ja, ny rulletrappe, som trappen slutter. Nej, nu skal vi hjem på hotellet og slappe af, mens mørket falder på. Ja. Så er dagen kommet, hvor vi skal hjem igen til Danmark. Men inden da, så skal der spottes lidt tog rundt omkring. Her kørte vi med pendeltog til Solna, hvor der triller forskellige tog forbi. Men alt spotteriet kommer i en helt anden video. Med lidt tid, trainspotting her rundt omkring i Stockholm, ikke så langt væk, så er det nu blevet tid til at tage hjem til Danmark i København. Så vi skal bare over til. Jeg er træt. Du er træt? Ja. Helt vildt. Ja. Så er der ikke noget, jeg skal begynde på. På hvad? Vi skal ikke hjem, vi skal videre. Nå, nej, det skal du ikke, så får du slag. Det gider vi ikke. Vi skal hjem nu. Nej, vi skal ikke hjem, vi skal videre! Prøv at se, der er 3-mandssæde og 2-mandssæde. Det er godt et bredt tog. Stockholm City och efter ett kortare uppehåll fortsätter tåget vidare mot Märsta samt Unterbro. Og her der skal lokoføreren selv holde helt præcist. Lidt ligesom metroen i Danmark. Og der er døre lige ud til. Turen hjem foregår denne gang på første klasse. Og derfor har vi også adgang til SJ's lounge, hvor man blandt andet kan slappe af og eventuelt få lidt mad og drikke, inden man skal afsted. Første klasses loungen, den må vi desværre ikke filme i, så ingen billeder derfra. Nu sidder Ankita deroppe og lige hygger sig lidt, mens jeg lige skal filme det sidste her fra Stockholm Centralstation. Blandt andet det nyrenoverede X2000, der er lige bag ved mig. Og så lige Flixtrain, der holder lige foran. Flixtrain, det er jo toget i forhold til Flixbus, vi har i Danmark. Flixtrain, det kører jo også i Tyskland, og så også her i Sverige. Og hvem ved, måske kommer den til Danmark på et eller andet tidspunkt.
SJ snabbtåg 539 mot Linköping, Malmö, Köpenhamn med avgångstid 15:22 avgår från spår 13. SJ snabbtåg 539 mot Linköping, Malmö, Köpenhamn med avgångstid 15:22 avgår från spår 13. Det er nede den anden. Ja. Må jeg sidde derinde, eller vil du sidde ind? Sådan. Ja. Sidder på første klasse. Godt med brede sæder. Så i hvert fald en del mere luksus end DSB, det må man sige. Gode, dejlige bløde sæder. Ja, det er virkelig blødt. Ja. Ej. Og der er faktisk langt imellem os. Ja. Nå, jeg sidder helt herovre. Ja, hvor mange hedder du ikke ved siden af? Den er lænet helt tilbage. Det er sådan en, man kan læne. Den er langt nede i forhold til Ankitas, mit sæde. Kan man også se her. Ja, vi kører den rigtige vej. Vi skal ikke køre baglæns. Som jeg forklarede i starten af videoen, så varierer priserne alt efter hvor fyldt toget er. Vores førsteklasses billetter var nede på samme prisniveau som standardklasse. Muligvis fordi SJ gerne vil have fyldt førsteklassen op. Smart. Og derfor valgte vi selvfølgelig førsteklasse, når nu det var samme pris som standard. Og udover at du får adgang til deres lounge, så får du mere komfort, gode, bløde, brede sæder og fri kaffe, te, kakao, samt slik og lidt frugt. Vi vil heldigvis købe noget varm mad og drik. Varm mad, som kan varmes her i mikroovnen. Har det været en god tur til Stockholm? Ja, det var fint. Ja, og på første klasse, hvordan har det været? Det har også været fint. Ja, det var fint. Der er god plads. God, dejlig plads. Næsten for meget plads. Vi sidder lidt langt fra hinanden. Ja. Men det går nok.
Her så er der gratis kaffe, te, chokolade, slik, alt muligt. Og hvis man har rejst om morgenen, så er der morgenbuffet. Nej, ikke en buffet. Morgenmad. Benny, der er pandekager et eller andet sted. Nu kæft, Kjeld. Men fin tur, så nu er vi i Danmark lige om lidt. Eller det er vi faktisk nu. I Danmark! Ja, så det var så den her lille tur. Ja. Så tak fordi I så med. Kan I have det godt? Hej! Hej!